Goddag og velkommen til endnu en Inspire Basic eller basal brug session. I den første del, der gennemgik vi, hvordan vi definerede funktioner og fandt løsninger til simple funktioner gennem solve osv. Vi vil nu kigge lidt mere på det og vise nogle små detaljer, nogle små lidt mere avancerede ting. Så det jeg vil starte eller lægge ud med at vise, det er hvordan man begrænser løsningssummen af solve-funktionen, fordi der kan være muligheder for flere løsninger, og nogle gange i en opgave får man at vide, at for eksempel x skal være større end 0, og så videre. Så lad os prøve først at lave en meget simpel opgave, og derefter en lidt mere avanceret opgave fra et eksamenssæt. Så vi lægger ud med at lave en note, og det her kan være min opgave 1. Og jeg vil derefter lige skrive noget tekst her. Bestem løsningerne til funktionen f1 af x givet ved, og jeg definerer funktionen med det samme, f af x kolon lige med x i anden minus 4. Det er en andengradsligning, og den har selvfølgelig to løsninger. Det vil sige, at den skærer x-aksen 2 gange. Så når jeg solver, så får jeg selvfølgelig to løsninger. Så solve f af x, f1 af x lige med 0, og jeg vil gerne finde x, og får så mine to løsninger. Forestil dig nu, at du har fået at vide, at det her det var måske antal indbyggere til et bestemt årstal, og det kan jo selvfølgelig ikke være negativt, og derfor kan du godt være, at du ønsker at begrænse løsningssummen. Så man kan skrive solve, man skriver præcis den samme kommando, og så vil jeg nu angive, og det gør man lige efter solve-parentesen, den sidste solve-parentes, så angiver jeg nu en pipe, og en pipe, den sætter en betingelse. Det er altså en bibetingelse, jeg påfører nu. Og man finder pipen her under tegn, og så går man en lille smule ned. Så finder man lige der. Godt. Så skriver man, x skal være større end 0. Eksempel. Så finder jeg altså kun værdier, som x er større end 0. Jeg kan også gøre præcis samme på en anden måde. Jeg kan op i min funktion definere, at den kun skal eksistere for x større end 0. Og kan vi se her. X større end 0, hvor skal jeg så x større end 2? Sådan der. Og så ser vi altså, at nu giver begge kun den positive løsning, fordi der ikke er negative værdier op i selve funktionen. Så det er en måde, man kan gøre det på, eller rettere sagt, det er to måder, man kan gøre det på. Jeg synes dog, at den her, det er den bedste, hvor man definerer betingelsen ned solve, fordi man nogle gange kan risikere, at når du definerer funktionen herop til kun at indeholde positive x-værdier, jamen så efterfølgende opgaver, hvor man måske har ændret på betingelserne eller så videre, og man så stadigvæk bruger funktionen herop, så mister man alle de negative løsninger. Så derfor synes jeg, man skal give betingelsen i det øjeblik, man skal finde ud af noget bestemt, når der gælder den her betingelse. Men det er selvfølgelig op til en selv i sidste ende. Man skal bare være klar over det. Godt. Lad os nu gøre noget lignende. Bare med en rigtig opgave. Så jeg definerer en ny opgave. Højre klikker. Indsæt opgaver. Det er min opgave 2. Og tager lige en ny notefelt. Godt. Min opgave denne her gang, det er en eksamensopgave som sagt, og det er denne her opgave. Så det jeg har en trekant heroppe, en vinkelhalveringslinje, og vi har de her længder. Godt. Lad mig starte med at indsætte opgaven som billede. Sådan man skal aflevere en opgave. Man skal jo have opgaveteksten med. Jeg bruger Mac, så derfor har jeg billedfremviser. Ellers vil jeg anbefale, at man bruger GIMP, som er, klippeværktøjet i Windows. Det finder man under programmer, tilbehør,
og så klippeværktøj. Og der vil man kunne gøre det samme. Så jeg vælger tab skærmbillede under arkiver, og så vælger jeg er det valgte, for så kan jeg angive en boks af det jeg vælger at klippe ud. Så jeg har nu min boks, og så gemmer jeg billedet ned på harddisken, fordi det bliver man nødt til, ellers kan man ikke indsætte i Inspire, og gemmer det bare ud på skrivebordet. Husk, billedformat skal være PNG eller JPG. Ikke nogen andre, det kan Inspire ikke forstå. Og jeg giver det lige et navn her, opgave 2, billede. Godt. Nu går jeg over i Inspire, så flytter jeg lige den her ned, den boks, og vælger så at tilføje et billede her. Og Inspire spørger mig nu om billedet, og jeg skal bare have det. Lige vente på, der var den. Og den hed opgave 2, billede. Indsætter. Bemærk, at kvaliteten er dårligere, end det bliver på print. Det er bare fordi Inspire så bedre kan flytte rundt og operere med billedet. Sørg yderligere for, at teksten, størrelsen, ikke bliver meget større i billedet, end den er i opgaveteksten, for ellers ligner det sådan noget børnetegning. Så også selvom du har små billeder, som så bliver meget, meget store, så lav dem tilsvarende mindre, så de passer ind. Godt, nu havde jeg så ikke tekst til min boks her, og flytter den så lige ned. Godt. Jeg skal starte med at bestemme, jeg har alle 3 ting i et hjørne, og derfor bruger jeg kosinusrelationen, så jeg kan finde siden A. Og jeg lægger ud med at skrive kosinusrelationen op. Og det er siden A, så det er A i anden. Er lige med. B i anden plus C i anden plus 2 gange B gange C gange cosinus til stor A. Godt. Jeg kunne selvfølgelig indsætte i opgaven, men jeg tænker at definere sidelængderne her i stedet. Så siden AB, det er det vi kalder side lille c. Den er 7. Så er den defineret. Side AC, det er det der hedder lille b heroppe. Og igen kolon lige med. Og den var 14. Og læg mærke til, at Inspire markerer nu ting med tyk, for den begynder at kunne gentænke de forskellige ting. Og vinkel A, den er givet ved 37. Godt, og vi ser nu, at Inspire har genkendt alt på nær stor A. Og jeg vil nu skrive solve, så jeg ønsker ikke at definere A i anden, da jeg ikke kan bruge den til noget. Men jeg vil godt finde lille a. Og jeg får nu 2 løsninger. Igen, det drejer sig om noget fysisk korrekt, så jeg kunne selvfølgelig skrive en linje tekst, og så skrive, det drejer sig om en sidestørrelse, så derfor kan man ikke bruge den negative værdi til noget. Men jeg kunne selvfølgelig også gøre ligesom lige for lidt siden, begrænse mine løsninger til at sige, at A skal altså være større end 0. Så får jeg kun den rigtige løsning. Godt, nu har jeg siden A, og vi ser nu, at jeg har et par, og jeg har et halvt par. Så jeg benytter nu sinusrelationen, som er givet ved, jeg skal lige have en bryg, 2 brygger. Den er givet ved, mit par, det er A over sinus til A, stor A, lige med. Og vi ser lige her, jeg tror jeg får nogle problemer, for stor A og lille a findes ikke i Inspire, det er nemlig det samme. Så derfor vil jeg lige kalde den her for vinkel A, så vi ikke kommer ud i problemer. Så det er vinkel A, og den skal jeg så lige indsætte der. Godt. Og så definerer jeg min lille a nu, fordi den er ikke blevet defineret nogen steder. Vi har kun fundet lille a, det er ikke det samme. Lille a skal være lige med. Lige se der. 37, godt. Og
Jeg vil gerne have det her ud som en approx. Den har givet mig det i eksakt, og jeg vil gerne egentlig bare bede den om at give mig det i tal. Godt. Så nu har jeg værdien her, jeg copy-paster den lige ned, og sørger for, at det bliver inde i samme mathbox selvfølgelig. Godt. Nu har jeg defineret A, og vi lægger nu mærke til, at den genkender A. Og igen, så skriver jeg nu, hvad har jeg mere her, skal vi lige kigge. Så har jeg det halve par her, C og lille c. Så jeg skriver C. For at lave brøker, trykker man Command M på Mac. Ups, man skal dog være inde i en mathbox, så markerer Command, ikke Command M, Command minus laver man brøker, sådan der. Det vil hedde sinus til vinkel C. Læg mærke til at bruge underscore, fordi man ikke kan bruge mellemrum til sådan noget her. Godt, det hele skal selvfølgelig være inde i samme mathbox. Og jeg vil nu solve den her ligning. Og igen, solve skal også være inde i mathboxen. Og nu vil jeg gerne finde C, vinkel C. Og vi lægger mærke til, at nu får vi faktisk uendelige løsninger, fordi det her det er heltal. Men værdierne her ligger under 90 grader. Jeg begrænser nu løsningsmængden ved at sige pipe efter min solve kommando. Det vil sige den sidste parentes i solve. Og siger nu, at vinklen skal ligge mellem 0 og 90 grader. Sørg for at have Inspire stående på grader. Det gør man under filer, indstillinger, dokumentindstillinger. Her vælger man grader, og så trykker man gør til standard. Godt. Tilbage. Og så trykker jeg Enter. Og nu ser vi, at jeg får kun én vinkel, nemlig den rigtige. Og samtidig har jeg fortalt, at jeg godt ved, at vinklen er stum. Godt. Så det er basal brug af solve. Lidt udvidet forstand selvfølgelig, men meget, meget vigtigt. Læg mærke til for øvrigt, at tekststørrelsen er meget, meget stor hos mig. For stor. Man kan ikke have særlig meget på en linje. Det justerer man hernede. Bemærk yderligere, at Inspire kommer til at ændre det globalt. Så også i andre felter, nej, kun i feltet deroppe, undskyld. Lige have den der. Jo, det var rigtigt nok. Den ændrer det globalt, også selvom man angiver det op i det øverste felt. Så jeg synes personligt, at man skal lave teksterne lidt mindre, sådan her omkring, så der er plads til lidt mere, og samtidig er det ikke for småt. Men den vil også ændre det i tabeller og så videre. Så her man kan lige rykke det hele op ved at trykke redigere, tilføje mellemrum, og så tryk ned og træk op samtidig, afslut med Enter på tastaturet. Sådan rykker man ting op. Godt. Lad mig lige gøre det lidt større igen, så det er nemmere at se på videoen. Nu vil vi tegne funktioner, og vi vil, ligesom vi begrænsede løsninger, vil vi begrænse funktionerne, så vi kun får tegnet et udsnit af dem. Så selvfølgelig skal vi have et graf modul over. Sådan der. Og lad mig nu tegne funktionen x i anden. Og det kunne være, at jeg ønskede at begrænse den, så jeg kun kunne se det positive, altså i første kvadrant, den positive del. Så jeg går ind og redigerer grafen, og trykker igen pipe, præcis ligesom solve, og siger egentlig bare det samme. X skal være større end 0. Så får jeg tegnet kun den positive del. På lignende måde kan man begrænse den til kun at blive vist i et meget, meget specifikt område. Det kan være, at jeg vil kun se den mellem 1 og 0. Så skal jeg sige, at så skal jeg sige pipe x skal være mellem 1 og 2. Bare sige det i stedet. Godt. Og vi ser nu, at vi kun får tegnet grafen i det her område. Det er vigtigt, fordi når der står i en opgave, at funktionen kun eksisterer i et bestemt område, ja, så må du faktisk ikke tegne den i andre områder. Og derfor skal du begrænse den, hver gang du får dette oplyst. Godt. Så er der en anden ting, og nogle gange, som vi så heroppe,
der definerede jeg nogle variabler, og så indsatte den dem automatisk hernede. Men hvad nu, hvis du kommer til at definere en variabel, du ikke ønskede skulle være defineret? Det kunne være, at du har, jeg rykker det lige lidt ned her. Det kunne være, at du har en funktion, f af x, og du ønskede, at den skulle være givet ved 2x plus 3, og det skal lige være i en mathbox, sådan der. Og så du laver diverse beregninger, og skal nu indsætte et punkt. Og så kommer du måske til at definere x til at være 1. Og du ser så, hvis du selvfølgelig igen gør det i en mathbox, at den har ændret på funktionen. Fordi hvis vi nu spørger, hvad f af x er, så får vi et tal. Og det var jo ikke det, jeg ville have. Det var en funktion. Men fordi jeg er kommet til at angive x, ja, så indsætter den. Og der er desværre ingen måde, sådan umiddelbart lige på nær det, jeg fortæller lige om lidt, at slette værdien på. Så x er nu for altid et tal. Jeg kan godt give den et andet tal, men jeg kan ikke sige, at den skal gå tilbage til at være en variabel igen. Og læg mærke til, at den ændrer med tilbagevirkende kraft. Så det betyder, at alle opgaver med tilbagevirkende kraft bliver ødelagt, hvis de indeholder et x. Man kan også slette. Man laver en mathbox. Man siger, del var parentes x. Og nu er x igen x. Og vi ser, at den indsætter det igen, og tingene bliver reddet. Så den er rigtig vigtig, hvis du kommer til at definere en variabel, som du ikke ønskede, eller bare vil have slet, så kan du bruge del var parentes. Jeg skriver det lige igen. Del var parentes, og så den du ønsker at slette. Godt. Ja, det tror jeg var, ja, jeg tror lige vi skal kigge på nogle andre ting her, som integraler. Så lad os prøve at lave et integral. Indsæt en ny side. Og jeg vælger nu igen en boks. Godt. Så lad os nu integrere en funktion. Og det gør man selvfølgelig bare ved at vælge integralen her. Vi kan integrere hvad som helst, kan man sige, bare ved at indtaste. Læg mærke til, at når vi integrerer, så får vi ikke det rigtige integrale stamfunktion her, for vi mangler rent faktisk et k. Så efter stamfunktionen skriver vi plus k. Man kan ikke gøre det inde i mathboxen lige efter, man skal gøre det efter mathboxen. Det her er den rigtige stamfunktion. Så det skal man være opmærksom på. Differentiere foregår på præcis samme måde. Man skriver funktionen inde i parentesen, og hernede skriver man variablen. Den der ting, det skal selvfølgelig ligge inde i en mathbox. Sådan der, så har vi differentieret. Bestemte integraler, det er et areal, så vi får et tal ud og ikke en funktion, og skal derfor heller ikke have et k. Det kunne være integralen fra 0 til 2 af kvadratrodsfunktionen, og jeg vil gerne integrere med hensyn til x. Hvis vi ønsker at få det som et tal, skriver vi approx. De andre kan vi ikke få som tal, fordi det ikke er tal, det er jo funktioner. Godt. Hvis vi nu ønsker at finde differentialkoefficienten i 2, så kan vi ikke gøre det her. Fordi at kvadratroden af 2 er jo et tal, og når vi differentierer det, giver det selvfølgelig 0. Så det er ikke sådan, man finder differentiale til 2. Det man gør, det er, at man definerer en funktion fm som f-mærke, eller diff f af x, parentesen er vigtig, kolon lige med, differentialkoefficienten. Så ja, differentialkoefficienten er en funktion, ligesom alle andre, og den definerer jeg. Og derefter kan jeg så spørge om forskellige værdier i den her funktion. Så nu har jeg fundet f-mærke til 2, eller f-mærke til 0, og det bruger man jo ofte ved monotoni for, nå, den findes ikke i 2, men så i 1. Og igen, hvis man ønsker at få det som et decimaltal, approx, enter. Grænseværdier. Man skal bare dobbeltklikke,
Sådan der. Den der boks skal man ikke bruge til noget. Så jeg kunne skrive grænseværdien af x gående mod uendelig. Uendelig finder man øverst. Af funktionen e. Og her er det vigtigt, at man benytter det rigtige e. For hvis man bruger e'et på tastaturet, så får man ikke noget ud af det. Det er et bogstav, og det er ikke det, vi vil have. Vi vil have Eulers tal 2,7 og så videre, opløftet i x. Og det vil så give uendelig. Vi kunne også have en anden en her, hvor vi siger e i minus x, 2 plus, og enter, det giver 2. Godt. Så sådan tager man, grænseværdier i en spire. Af tegn skal vi bemærke her, at vi har uendelig. Man kan også skrive infinity. Det er det samme. Infinity. Det giver præcis det samme. Om vi ser, at en spire så laver det om til et uendelighedstegn. Pipen her. Krøllede parenteser. Og resten er ikke så vigtigt. Hvis vi ønsker at tage en anden rod end kvadratroden, jamen så vælger vi selvfølgelig den her heroppe. Der kan vi nemlig selv indtaste den rod vi ønsker. Den tredje rod er 8 og så videre. Godt. Så er der log, og læg mærke til at der ikke er en ln. Der findes forskellige log, og normalt log det er log 10. Så hvis du bare vil have det vi kalder log, så skriver du log og så et 10-tal hernede. Eksempelvis til 2. Og igen, hvis jeg vil have det som tal, skal være inde i mathboksen. Hvis vi gerne vil have ln, jamen så skriver vi bare ln, fordi den er ikke herovre. Vi kan bare skrive ln til 2, og det forstår Inspire godt. Sådan der. Godt. Så er der funktioner som sinus i minus første, og tangens i minus første, og cosinus i minus første. Det hedder arc tangens i Inspire, og arc sinus, og arc cosinus, og så videre. Og igen som tal. Og arc sinus, og så videre. Ja, man kan ikke tage arc sinus, og vi kan se, at den laver det om til sinus minus første efterfølgende. Man kan ikke tage det for værdier større end 1. Godt. Bemærk, at du selvfølgelig ikke må skrive sinus og opløfte i minus 1, fordi det er ikke det, der står her. Det her er et navn, sinus i minus første. Godt. Se her. Ja. Så vil jeg lige til sidst vise, hvordan man indsætter billeder i et normalt Inspire-dokument. Fordi man ikke har billedmenuen herover. Og det gør man sådan set bare, hvis du har en, se her, indsæt og så opgave, indsæt, tilføj noter og så videre. Okay. Man bliver nødt til at være inde i et sted, så du kan lave det inde i en note, og der kan du så få mulighed for at trykke her, indsæt billede. Og der kan vi selvfølgelig vælge præcis det samme billede. Vi vender på den igen. Der var den. Opgave. Der var den. Der. Og så får vi den ind her. Bemærk, der er sådan en lille farveforskel, men det tror jeg ikke betyder noget. Og man kan tage fat i den og lave den mindre. Og samtidig kan man skrive tekst oppe og nedunder. Og sådan kan man rykke den ned. Så man får det altså del af sin note i det normale Inspire-dokument. Godt. Det var det, jeg ville vise for den her gang. Ja, okay. Hej.